Jeg hedder Sofie Hestrup Andersen, og jeg er Socialdemokratiets overborgmesterkandidat. Jeg har boet her på Vesterbro i lidt over halvdelen af mit liv. Det er det, jeg er rundet af. Jeg har taget min uddannelse her. Jeg har fået mine børn. Jeg har gået uendelig mange ture. Og jeg har hoppet i havnen midt om natten. For mig er København tusinder af ting og tusinder af steder. Men jeg vil gerne se dit København. Se nye vinkler på de steder, jeg allerede kender. Og lære nye steder at kende. Så klik på linket og send mig dit billede af en ting, et sted eller et minde af dit København. Billederne kommer jeg til at bruge i min kampagne, så vi sammen kan vise vores København. Jeg glæder mig.